han ikke drejet til forsæt, han bare direkte ud. Ja, det skal vi også med til næste gang. Ja, ja, den fik sig ikke bare vel. Jeg sagde bare der og flæve som sådan en lille knejt. Man kan bare lige få luften i det. Ja. Og så lige bremse på den anden side også. Altså lige fandme rart sådan du kunne justere med gear. Ja. Det er nok godt lidt lettere at bremse med. Jamen også at vende. Nå ja. Og altid hvis du helt galt, bare tage den i frigear, så bare løfte den. Så var der lige. Nå, du kører på farvejen. Vi skal sætte kamera på go-kart næste gang. Men sådan, hvis man lige fik lavet styren, og så bremser den sådan. Så hvorfor ikke? Det er kun styring i gang. Så lige lidt lys sådan lidt på, eller sådan noget. Fra skarpt væk. Ja, det er koblet med det på, så man kan sagtens køre på normalt. Vi bare holde lige sådan. Og hvis du skal klippe lidt den film der. Ja. Fint. Så nu kommer han igen. Han kommer stærkt. Han kommer satan ind med stærkt. Så der kommer han. Sejt. Ej, nej. Åh, ej da. Ej, kan vi jo bare ind, som jeg gjorde. Nej, det gør han ikke. Det gør han ikke. Jo.